Så er der ingen. Nej, vent lidt. Okay, drenge. Må ikke have skærm? Jo, kom. Nej, vent. Vi mangler. Ja, vi skal sidde og tale sammen. Vi mangler også Johan. Vi starter bare fra den ende, så sætter vi skærm på. Nå, Nej, det er faktisk ikke om det. Hvis det vil ikke være med det, hvis du sætter dem her. Vi behøver ikke bruge skærm. Nej. Ja, jeg kommer op. Vi behøver ikke bruge skærmbrættet. Så hvis jeg havde tysk og røgsvider. Okay, bare sæt dig. Så er det nye tryk på, eller hvad? Nej, jeg var her, det er bare pisse. Skal du ikke? Kan man se os? Ja, så skal jeg frygt. Kan du se os der? Så for den. Du skal ikke tage den foran. Ikke så kan du få... Den. Det skal være perfekt, ikke? Så skal du sidde med alle tyger på den der. Så skærer jeg dem ud, og så giver jeg en rundt til alle sammen. Det ser virkelig fedt ud. Okay, nej. Hvad skal jeg sige det? Altså... Skal vi lige have en midt på gulvet, og det står og siger, at vi skal nok over det, drenge. Nej, det går ikke passer på pusher. Du har sendt til op til. Okay. Vi siger lige 3, 2, 1, så begynder vi. Okay? Så begynder det at filme, og det er det, vi klipper fra. Ja. Okay. Skal jeg sige noget til at starte med? Du siger noget til at starte med, så siger du, skal vi klippe ikke fader over. Ja, hvad er det, vi laver? Du præsenterer. Okay, det er ordentligt. Du præsenterer os lige, hvor vi er fra. Ja. 3, 2, 1. Hej, og velkommen til vores chili smagning. I dag der skal vi smage på en habanero. Til en passende anledning synes jeg, at vi skal sammen bede fadervor. Fadervor, Du som er i himlen, hellig blive dit navn, kommer dit rige. Ske dit vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. For det er riget, magten er her, i evighed. Amen. så er vi vist. Så er vi klar. Så er vi dækket ind. Jeg vil starte med at præsentere os. Vi er SE's drenge. Det her det er min kontaktgruppe. Mikkel, Nikolaj, Markus, Simon, Johannes, Andreas, Simon og Mathias. Skal vi bare gå til Simon? Vi skal huske at skylde vores bremser. Jeg har jo vi skal huske at skylde dem. Det siger man, at man skal. Jo. Ej, lidt blødt der. Nej. Det er det, hun vil gøre. Det er så skudt. Kæft, jeg glæder mig. Jeg glæder mig. Man siger jo faktisk, at chili det er godt for kroppen. Den er man gerne bare sådan. Det gør jeg fedt. Så... Hey, du var bryst, eller? Nej, det var det ikke. Skal jeg specielt? Jeg fandt det specielt. Men Nå, bare sådan noget. Jeg skal sende en til det her. Hvor er det lige? ja. Nej, det er fint. Det er ikke græsser, det der. Det gider hun ikke have. Så er det ved at være skåret det her. Hun er lavet på det. Så til Nørregård. Se den der. Yes, det vil Skal vi ikke gøre det? Nej, okay. Nej, det her bliver godt. Det bliver pisse. Man siger jo, at det er mere farligt ikke at spise chili, end det er at spise chili. Det er sådan set. Du skal så give til det. Ja, hvad er reglerne? Vi har skåret for lange. Nej, sådan har vi ikke den. Sådan, ja, det passer. Så skal vi have Nå, så... Jamen... Skal vi ikke bare kaste os ud i det? Skål! Skål, drenge. Skål. 3, 2, 1. Den er meget sødlig. Ja. Man begynder at kunne mærke den. Nej, folk er sødt. Nej, det er god. Så. Den varmer op i systemet. Ja, altså den skal jo tykkes godt, drenge. Men vi er da enige om, at den har en god smag. Ja, den varmer godt op i halsen. Den kommer lidt som et tog. Okay, det er lov! Der er fut i. Ja. Altså. Man kan mærke, at man laver måde for gang på. Ja. Ja.
lige nu. Det skal bare lige... Man kan mærke det jo. Det var sådan nogle nysgerrige. Som I kan se, så... Det var godt op. Som I kan se, så er der... Det kilder ikke i fingrene. Det er jo jul, så vi laver også. Hold da op, super. Nej. Vi skal med. Det er umuligt. Altså, det er vi kommet lidt. Okay. Jeg kommer lige over til dig, Frøk her. Ja. Ej, lukke net. Jeg kunne ikke synge. Nej. Jamen, det er en fornøjelse at spise chili, fordi... Det tog det kilder helt. Det er bare, vi holder op, hvis det er ikke med. Okay. Men hvorfor? Det er en god opvarmning, hvis man skal til sport eller spille fodboldkamp. Ja. Ej, lad være med at spille med det. Man vil jo sikkert varme op. Man kan bare tage sådan en chili. Sådan en god chili her. Ja, alle sammen. De er billige. Alle sammen. Det her er levende bevis. Det er levende bevis. Det her er et levende bevis på, det er hårdt. Det her er et levende bevis på, det er hårdt at være elev på en næste skole, når man har Jakob Frøkjær som kontaktgruppe er. Enig! Kære alle sammen, Sydvestlands Efterskole. Det var en fornøjelse, at I så med. Tak for. Jeg kan ikke lige med lidt. Må jeg lige forbi dig? Her med! Ahmed! Vi slutter nu. Nej, det gør vi ikke. Der er mange lidt.